deadline på torsdag. Hvad er så nyheden denne gang? Der skal jo være en nyhed. Nå, der skal være en nyhed. Ja, ellers hedder det vel ikke unyt. Jo, men der er jo den nyhed. Åben mappe. Den har jeg ikke. Prøv lige at gå tilbage. Ja. Ja, På højre. den der. Ja. Højre, så åbner den bare. Der. Start søgning. Nå, Der skal du bare defrag. ja. Jamen, fint. Prøv lige at klikke på der, hvor vi fandt alle programmer. Der er jo søge, og det kan man gøre. Det er ikke for alle. Nej. Jeg kan ikke huske om... Jo, også på den forrige. De har altid ligget et eller andet sted der. Nu kan jeg ikke huske. Men der kan man jo søge efter alle de ting, man ikke kan finde. Ja. Og det kunne Så vi jo finder den prøve det selv. en dag.